Nej, det var mig. Ja. Hvad er hende piller med dig? Faktisk rigtig smart, fordi Kasper han er helt tosset med søsters. Er de her? Og det er jeg ikke. Og så kan man få sådan nogle store rejer her i USA. I stedet for. Og der er bare, at vi tager filmen rundt. Så sidder vi ude for ganske. Og vi er slappet. Sluppet. Der er palmer. Og vi er sluppet for toiletdøren. Der var bedre. Nå, nu tager jeg lave video. Så tager jeg det videre selv. Ja, that's good, you all. Var det godt? That's good, you all. Det er også godt. Skal vi lige have en filmning? Ah. Ah, palmer. Jeg kan ikke sige, hvad der har været syd uden at se det her. Det sydlandske barsk. Fantastisk. Og det smager godt. Lise varmen, så vil den være meget rød. Mm. Hvad da? Jeg har brug for noget fodbold i aften. Kasper har lavet en fantastisk en. Han har virkelig hun er heller, hun er ikke den mindste nips, der sagde det, så hun... Nå, men hun klarer det. Hun smilede sødt. Hun undgør at rende i udlænding, ikke? Og er det klar, det er en Spanish mosh? Mosh. Hvad sagde du? Mosh. Okay, jeg bare sagde Spanish. Og, så ikke og spansk er noget helt andet. Det kan jeg huske fra julekalenderen. Julekalender. Nå, for min julekalender. We are back. Hvad så, Kasper? Der er duk på mit rødvinsglas. Juhu! Det betyder, at det er tydeligt. Altså, hvis vi abstraherer lidt for den jurige betjening, hvad siger du så? Ja, hun falder lidt til ro, da vi sagde, at vi tager lidt stille ro. Ja. Så har de faktisk gjort det meget. Bare til, at der kommer bare ikke en vin til dig. Ej, det er en rigtig Kasper-Rikke-video. We only filmed. I filmer kun tallerkener, der er tomme. Nej, det er faktisk ikke. Det er så sydlandsk mad. Kylling. Kogte peanuts. Og kogtur.